Vi retten det. DJ Trashcan! Pakket og pakket. Ja. Fucking på pakket også. Hvor jeg skal veje sådan 1 kilo for meget. Ja, det var synd. Squatter vi. Squats. Ja, det er du kan se, det er sygt. Ja, det er færdigt, det er bare helt rønne. Det sapper stadigvæk sygt meget i min finger. Det er den 9. december. Klokken 9 om aftenen. Og jeg skal fly. Klokken om mange timer. Det er sådan 4 timer fly, simpelthen. 2 timer. Jeg skal blive her. Jeg skal høre, blive i Vietnam. Nej, 500. Christian er der... Ja, kan du være Christian? Christian, det er fordi, at det er internationalt. Jeg skal afsted i morgen. Aften. I Australien. I'm just going home to Denmark. Så jeg skal sove længe der. Første gang i 2 måneder. Og være alene i morgen. Det er fandme mærkeligt. Ja. Sygt mærkeligt. Tiden går stærkt. Sådan et flot. Tiden går stærkt. Med te. Tiden går stærkt. Jeg må sgu ikke så stærkt. Jeg kan sgu ikke have fast, kan så står hun af mig, og så kan vi jo til lufthavn, og så jeg sad bare med fingrene op, og så stiller hun så bare, og så var det bare sådan, hvad gør du? Hvad kan jeg gøre? Hvad kan du forvente af mig? Hvad er der, så fortæller ikke så meget? Min sko. Jeg kan næsten. De har det fint. Lolo, sholo. Fuck dig, Mikkel. Fuck dig. Satan. Men det er så det sidste, I siger til Christian. Det går, at jeg lige laver en opdatering i biografen. Eller ikke. Jeg skal i biografen, når jeg kommer hjem. Nå ja. Intersport. Product play. Intersport. Hvad skal vi optage, så det er Intersport. Det er lige nu, I går af Intersport. Det her, det er Warmestøk Intersport. Så vi gør det. Så Intersport. Nå. Men vi skal have taget fællesspillet. Jeg vil afslutte på den måde, som jeg har gjort alle mine vlogs indtil videre. Jeg kan bare se noget på den. Fedt.